Vi skal ud og køre tog. Jeg ved det. Vi skal til København. Vi skal til Bornholm. Hvad skal du have? Hvor meget havde du med? Vi lader som om kig. Jeg putter papir, så vi er sur på, og så går jeg ind og henter det. Er det billedet? Abelie, fucking fly. Se, jeg kan flyve. Men jeg hopper ikke ud der. Ja, det kan vi se det. Det er en ordentlig klat. Det er ikke helt ufarligt at klatre rundt der. Nej. Bare ikke over siden, når vi bliver slået ihjel. Er det hårdt, Rasmus? Er det video? Ja. Hej. AIB. Og det er ikke helt. Og 8 fra. Så vil jeg skal være lige lidt mere. Skal vi se, hvad vi gør, om du havde den der drink, så vil jeg gøre sådan her. Det er fordi, der var en klasse, en lejrskoleklasse sidste år, der ikke ville tro på det. Og der måtte vi hente de der skove. Lige der. Kan I se noget derovre? Der vokser, tror jeg. Jeg tror, der har været rigtig mange slåskampe, kan I se. Der vokser to. Der har en sådan kraftig hage. Og så har han et adamsæble der, kan I se det? Det er sådan en klump, der sidder der hos en ven. Ja, det har vi stået. Nok en af de københavner, som før snakkede om. Det er kun drenge, det her. Når de snakker, så hopper de så vipper de sådan op og ned. Ja, det gør vi. Det har vi stået. Det er en pakke. Er det farligt? Overhovedet ikke. Der er bare nogen, der siger sådan noget. Og så havde han jo et ret stort. Men det er alle. Jamen, det er ellers rigtig godt. Vi skal til Christiansø. Vipper det på båden? Ja, rigtig meget. Jeg er fuld. Billede. Det bliver simpelthen brugt ind i muren. Så har man noget at gå på. Hvor er de andre henne? Lige efter sig. Ej, så bliver det. Christiansø og spiser is. Vi spiser is i Christiansø. Hvorfor spiser I is? Fordi det er det fra hockeystævne af. Det smager godt. Vi har lyst til is. Stænk, du!
er vi henne nu? Ekodalen. Hvordan er vi kommet herned? Vi er gået Hvorfra? op fra Rytterknægten. Rytterknægten, ja. Det var hårdt. Var det hårdt ramt? Meget. Men I klarede det? Ja. Bastian faldt. Det kunne jo en grine af. Gjorde det ondt, Massi? Nej. Jeg glæder mig bagud. Jeg drikker møller! Eller. Drikker du havn? Jeg er selv på havn. Au! Au! Jeg drikker fint. Og jeg spiser havre. To kroner, det købte man måske tager det. Se det bumser herovre. Hvad? Se det bumser derovre, de begynder at skrige. Jeg fortæller selv. De skal til den vej, og på et tidspunkt så er den, der falder og brækker benet. Pernille, hvor er vi henne nu? Du er. Hvad skal vi her? Vi skal ned til stranden. Der skal købes. Nu er jeg ude af billedet. Har du været så fældet? Så har de valgt at pille den ind. Nej, der må være spørgsmålet. Der må væk. Der må ud i vand. Vi kan tage et billede af. Ja, wallah. Ja, jeg skal ikke Mig og Stephanie havde ryddet op, men alle de rodede igen. Hvem er der selv og Steffen? Jeg rodede det ikke. Det var, jeg har alle mine ting der. Jeg er den eneste, der er så ren. Tysk skænderi. Du må gerne tage min til. Nej, det er til øjnene. Ej, vi synger mod Bortjys, vi kan danse mod Bortjys. Jeg tog de fucking blå. Jeg bare... Gik I på det der gangsti? Nej, I var kørt op til marken også. Så ser du ja. Fordi vi så jer dreje. Vi er Slotsgården, er vi ikke? Det tror jeg. Var de ikke derinde? Jo, Ramla er der. Ja, Ramla.